Jeg er sådan helt sommerfugl i maven over det her lige nu. Det er så fedt. Til den opmærksom ser, så ja, så er det Alba, der sidder i vindueskarmen. Okay, jeg tager mig lige sammen. Du har jo sandsynligt klikket med den video her, fordi du har set titlen. Og så tænker du, kommer der flyttevlogs? Og så siger jeg, vil I have flyttevlogs? Fordi det, der skal ske, det er, at jeg skal flytte hjemmefra. Puh, det var dejligt bare at få det ud også. Så er det nu. Ses, hej. Det var bare en joke. Kort fortalt, den her video her, den går egentlig bare ud på, at jeg skal fortælle jer, at jeg skal flytte hjemmefra. Og nu har jeg sikkert 140 spørgsmål, jeg gerne vil stille, og derfor tænker jeg bare, at jeg vil svare på dem nu, for jeg tror godt, jeg kan gætte de fleste af dem. Ellers så må jeg skrive, hvis jeg har nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentaren. Altså bare sidder sådan en basen. Hvad er det her? Lad os komme til sagen. Jeg skal flytte. Det har jeg sagt 20 gange nu eller sådan noget. Jeg skal flytte hjemmefra for første gang nogensinde i mit liv. Lige nu sidder jeg hjemme på mit værelse med min far, som I måske godt ved, som mine forældre er skilt. Mine forældre var skilt, siden jeg var 5 år gammel, så jeg har altid haft sådan 2 værelser, og det bliver så nice bare endelig sådan at have en hel lejlighed, hvor man bare sådan kan have alle sine ting et sted, i stedet for at skulle sådan slæve dem frem og tilbage hele tiden. Det er sådan virkelig en lettelse for sådan en skilsmissebarnagtigt. Og nu tænker jeg sikkert altid nok, hvor skal du så flytte hen? Jeg skal simpelthen flytte til København, og hvis I ikke ved det her om mig, så bor jeg på Fyn lige nu, sådan okay tæt på Odense. Jeg elsker Fyn af hele mit hjerte og synes, det er det dejligste sted, og jeg er også næsten 100% sikker på, at jeg kommer til at flytte tilbage til Fyn på et eller andet tidspunkt. Men lige nu giver det bare vildt meget mening for mig at flytte til København, fordi sådan det her, alt med sådan YouTube og alle de her sociale medier og ting, jeg laver, sådan influencer-livet foregår, der jeg kan få sådan mest ud af det. Jeg føler lidt, jeg har været kørt i sådan noget tid i sådan lidt en sådan død ende, eller hvad man siger. Sådan, jeg føler, at jeg er sådan lidt gået lidt død i det på en eller anden måde. Og det har bare irriteret mig sindssygt lang tid, fordi jeg brænder virkelig for YouTube, og jeg brænder virkelig for det her med at lave ting på de sociale medier. Så derfor har jeg også taget skridtet nu og valgt at flytte til København. Selvom at jeg i lang tid gerne har ville flytte, så har jeg altid bare tænkt, at jeg skal flytte til Odense eller sådan noget. Jeg har faktisk både kigget på en lejlighed i Odense, og jeg har også kigget på et hus et andet sted. Men den følelse, som jeg havde med sådan de to steder, jeg var inde og se, det var bare ikke sådan den samme følelse, som jeg havde med den her lejlighed her. For lige at besvare jeres spørgsmål også nu, om Alba skal med, så ja, selvfølgelig skal Alba med. Alba er min hund. Min helt egen hund. Jeg har købt den for min helt egen penge. Så selvfølgelig skal Alba med, når hun er min hund, og det er mit ansvar. Så derfor har jeg selvfølgelig også fundet en lejlighed, hvor husdyr er tilladt. Og nu tænker jeg sikkert også, skal du bo alene, eller skal du have en roomie? Man kan jo sige, at Alba er lidt min roomie. Men jeg skal faktisk bo alene, men jeg får mig til gengæld en sygt nice nabo. Og jeg tænker lige, vi skal prøve at ringe til min nabo. Hej nabo! Jeg sidder lige her og filmer en lille video omkring, at jeg skal flytte. Hvor skal du flytte hen? Jeg skal flytte til København, tæt på dig! Ey, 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 ey! Jeg har lige været sådan der, så nu skal vi lige prøve at se, om vi kan ringe til min nabo-agtigt. Åh, nabo. Nabo. Gekko-nabo. Gekko-nabo. Ej, jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget. Tæt på mig. Tæt på mig. Så tæt på mig. Altså, vi kan jo nærmest kigge ind i en andens lejlighed fra vores egen lejlighed af, agtigt. Ja, og det er lige op til jul, og vi skal lave serier, og jeg skal lære dig at lave mad. Ja, fordi jeg kan ikke finde ud af at lave mad. Det var glad jeg er. Ja, jeg er også så glad her. I dag er det den 18. september den her dag, ikke? Jeg skal hente min nøgle den 27. september. Fedt. Jeg vil lige filme videre, og så ses vi jo nok bare snart igen. Det tror jeg nok, vi gør. Jamen, god filmning. Jo, tak. Hej hej. Som I nok kan regne ud, så er min nabo Laura, og hun hedder Laura Kajl, på YouTube. Jeg linker til hendes kanal i beskrivelsesboksen også. Det er mega nice, og det er så fedt, og jeg glæder mig så meget, fordi Laura, hun er en af mine allerbedste veninder, og det er mega dejligt at skulle bo tæt på hende. Og samtidig med det, så kan vi også hjælpe hende mega meget med alt det her YouTube-fis og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er bare så excited og så glad, og glæder mig så meget, og det er lige om lidt, jeg skal flytte. Jeg tror bare, det var det, jeg ville sige egentlig. Og så kan I bare skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle spørgsmål til det her, og så håber jeg bare, I er lige så excited over det, som jeg er. Og så må I bare have en mega god dag, og ses vi igen i min næste video. Hej! I found a dream that I can speak to. I found a dream.